Hej folket, velkommen tilbage. I dag skal jeg lave en længeventet video, tror jeg. Det er en træer af mine følgere køber mit tøj. Jeg har bestilt en ret stor pose hjem. Jeg har bestilt 10 ting. Jeg har bestilt det her i sidste uge. Jeg kan ikke huske, hvad jeg har bestilt. Og jeg har ikke ville kigge på det, før jeg sådan havde skulle lave videoen, fordi jeg vil gerne have, at I får sådan der first impression. Halløjsa. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal åbne den, og jeg glæder mig bare fucking meget. Oh my god. Ej, hvad ser det flot ud, det her. Fuck. Nej, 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 nej. Jeg kan ikke engang huske, hvad det er, jeg har bestilt. Hvad er det her? Oh, vent, der er den der sæd. Ah. Nå, nu kan jeg huske, det er sådan en, sådan en kåbe med paljetter og fjer, så det er jo lige mig. Så har vi gang i noget af det, jeg faktisk tror, der var allerflest, der sendte mig. Jeg tror i hvert fald, det er det her. Det var sådan en, altså egentlig troede jeg, at det var en buksedragt, men det var ligesom en top og en bottom. Altså forstår I, hvad jeg mener? En overdel og en underdel i yes, der var den, som var fucking dyrt. Så skal vi lige snakke om, hvor mange fucking penge, jeg har brugt på den her video, fordi I har fået mig til at købe. Altså en ting er de grimmeste ting, men det er jo lidt sådan princippet her med videoen. Men også de dyreste fucking ting. Det her er i hvert fald bukserne til den del, tror jeg. Og det her må være overdelen. Det er det. Så er der noget avispapir også, et eller andet her leje. Lioness Crossneck Wrap Top in Newspaper Print. Okay. Det kunne måske godt være meget cool. Jeg kan ikke huske, hvordan den ser ud, men... Så har vi min absolut yndlingsfarve. Ja, det kan jeg heller ikke. Nå, oh nej. Jeg ser en stor sløjfe. Er det en nederdel måske? Det tror jeg lidt, det er. Jeg har også manglet nederdele. Der var en del af jer, der også sendte mig det her. Det er sådan et sæt fra noget, der hedder Go Guy. Go Guy Super Crop Top Cord in Electric Neon Print. Så det lyder også spændende. Så har vi et andet sæt, som er noget af det, jeg tænker vil være sådan mest overskueligt og mest sådan wearable. Så det bliver spændende. Og sidste ting, jeg har, er et par lyserøde shorts, og man tænker, at det er jo sådan cute nok, men der er bare lige nogle fissehår her. Skal du vælge, hvad jeg skal starte med? Okay, Henny har valgt for resten. I har alle sammen sådan der, i den der video, jeg har lavet, hvor jeg styler min kærestes tøj. Der tror I alle sammen, at det er en pigekæreste, fordi jeg siger Henny. Det er fordi, at min kæreste hedder Henrik, så jeg kalder ham Henny. Henny er en fyr, bare lige til jer, der var i tvivl. Nå, men jeg har lige fået Henny til at vælge første sted her. Vi gik med Electric Neon Print. Fuck, et mærkeligt stof. Nå, prøv lige at se, hvor meget de bruger ud. Så sæk. Jeg føler min fødder sidder fast i det her stof. Okay. Fuck, det er sådan. Fuck, jeg får en god rør i den. Ja, det er vildt. Jeg prøver lige med toppen til. Hvad? Gud. Gud, jeg havde fuldstændig glemt, at toppen så sådan her ud. Det kan man jo ikke. Jo, så skal du bare have en BH ind under. Okay, jeg beholder altså din gule BH-gruppe. Jeg magter ikke lige at skifte. Jeg har valgt en ekstra small. Det fortryder jeg godt nok lidt nu. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg har det med resten af sættet. Ej, jeg bliver simpelthen nødt til at finde ud af, hvor meget det her fucking sæt kostede. Altså, der er godt nok også gang i de her flower power. Skid mig i øret. Den har kostet 340 kroner. Bøksen har kostet 108 kroner mere. For 108 kroner mere får jeg 80 gange så meget stof. Det giver sgu da ingen mening. Fuck, hvor er det lukket. Nå, af med det. Okay, jeg har hævet fat i den her avispapirstop, som jeg ikke fatter en fucking skud af. Oh, okay, wow. Hold da kæft. Ja, yeah. Det kræver lidt, at jeg ikke skal have BH på. Altså, det her må være working, tænker jeg. Det skal du have over dig, ikke? Ja, sådan her, ikke? Så er det sådan noget... Fuck, hvor mener jeg, hvis man kunne vise det, men... Ja, yeah, ja. Yeah. Noget. Eller det. Hvad med de her? Den er ikke pæn. Okay, vent lige. Det må, men det må være noget med noget... Nå nej, hvordan var det sådan, jeg gjorde? Jo, jo. Det er ikke helt rigtigt. Hvorfor er der ikke en fucking guide med, hvordan man gør det her? Jeg vil gerne prøve den ordentligt. Den var der næsten. Men jeg kunne godt forestille mig, at den ville være ret sej. Okay, vi tager en ny. Jeg føler lidt, at jeg gerne vil ud af de her bukser nu. Så nu får vi gang i det her andet sæt, som skulle være meget flot. Nå, vi har ligesom overdelen her. Jeg ved ikke. Jeg føler seriøst, at den her omgang af mine følgere køber mit tøj bare handler om, at jeg skal vise hud. Hvad the fuck er op og ned her? Nå. Ja. Hold da op. Jeg tror lige, at jeg starter med bukserne, som matcher til. Bukserne er lidt mere overskuelige, føler jeg. Og så alligevel ikke. Jeg er ikke høj nok. Ej, jeg er fucking meget røvsød lige nu.
De har en mærkelig pasform. Jeg er seriøst tom for røg. Jeg ved ikke, hvad fuck jeg skal sige. Okay, hallo? Ja, nice. Sygt nok. Nej, jeg ved, hvad jeg er. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre med det her outfit. Jeg føler, at der er så mange ting, jeg kan gøre. Men okay, lad os lige break it down. Toppen sidder så fucking løs af sling med fedtene. Og hvis I ikke kan fornemme det, så er der en rimelig hissig fucking g-streng. Og hvad det her laver, det ved jeg ikke helt. Og egentlig skulle det være et sæt, men de har slet ikke samme farver. Sådan. Og derover er det bare fucking grimt. Åh, det er nice. Og jeg har et fucking tæppe. Okay, jeg er tilbage med min egen t-shirt. Jeg tror godt, de fleste af jer ved, at jeg seriøst hader paljetter. Men nu vil jeg ikke trække spændingen længere. Vi skal simpelthen have gang i den her, fordi det synes jeg kunne være sjovt. Ej. Det er bare sådan en, der kommer til at fælde overalt. Kan den ikke lukkes? Nej. Eller sådan kold? Den skal bare være sådan her. Jeg synes, sådan der tom for ord med den her omgang. Sådan et tøj. Fordi det er så fucking grimt. Og I vil slet ikke fatte, hvor mange penge jeg har givet for det. Jeg tror, jeg har givet 900 kroner på den her alene. Det er jo fucked up. Okay. Jeg har her med et outfit på, som jeg føler er mere appropriate. Jeg føler ikke, at jeg går ind i den. Okay, den er fucking dyr først af alt. Altså, vi kan ikke komme udenom. Altså, jeg synes jo, den er flot. Altså, ikke i virkeligheden, men sådan der. På lang afstand er den faktisk virkelig, virkelig flot lavet og sådan noget. Men seriøst, stoffet indeni er jo så cheap at se på. Men ja. Vi dyrker det lige lidt endnu. Jeg føler, jeg kan være med i vild med dans lige nu. Fuck, det er ret at røre ved det her. Oh my god, den fælder meget. Fuck mig. Jeg føler, vi skal til at pakke næste ting op. Okay, jeg tænker nu hvor, at vi alligevel har gang i sådan en basic top her. Så tror jeg, at vi skal føre op på den her lyserøde neddel. Jeg tror nemlig, det er neddel. Jeg er ikke helt sikker, jeg kan huske det. Jo. Det er da lige det, det er. Og den er så meget for lille. Fuck, hvor fedt. Yes. Au, min røv. Jeg kan ikke trække vejret. Det skal I ikke tænke på. Okay, jeg har lige fundet ud af, at nederdelen skal herover. Det giver bare ikke mening for mig, fordi hvorfor sidder lukningen så der? Nåååå. Den skal måske... Yes, den skulle derover. Okay. Please fortæl mig, hvad for en fucking begivenhed, jeg skulle til det her på til. Hvordan? Jeg ved heller ikke. Altså helt seriøst, hvis jeg tog det her på i byen, ikke? Hvad for nogle moves skulle jeg føre af? Fordi man kan ikke være sådan her. Man kan ikke være sådan cool, men man kan heller ikke være sådan... Det her var mig, der prøvede at være sexet. Man kan ikke lige frem twerke. Jeg har ikke lige tænkt mig at forsøge at twerke på kameraet, men det der irriterer mig allermest er, at jeg så kan se mig rette den her sløjfe, eller den her side af sløjfen, 80 gange, fordi den falder bare ned som en eller anden fisseflapper, I don't even know. Altså, jeg har det her for shorts tilbage, og så har vi et sæt. Ja! Jeg skal lige se, om jeg kan få den til at bevæge sig, hvis jeg stopper min råd. Hvad fuck er det? Nej, jeg kan godt se, hvad de har prøvet på, men nogle gange, så føler jeg også, at firmaer eller sådan designer, der er ansatte eller whatever, de tænker sådan her, okay, det kan godt være, at vi gerne vil lave et par lyserøde shorts, men det er jo ikke vildt nok, så lad os bare lige smide nogle frunser på, for det er jo sygt fedt. Til gengæld er de fucking svære at åbne. Okay, lad os tage næste item. Hold da op. Valget af trusser er ikke særlig convenient det her. Okay, vi prøver lige toppen til. Oh my god, hvorfor laver man hovedet eller halsåbningen så lille? Vil du hjælpe mig? Okay, uden pisse, synes jeg faktisk, det er lidt sejt. Føler mig sådan lidt, sådan Matrix. Kim Possible. Ej, hallo, helt seriøst, synes faktisk, det er ret cool, ud at man selvfølgelig kan se min underbukser. Det eneste, der fucker mig op, er de der. Sådan, jeg ved ikke, hvorfor de irriterer mig, at de går... Altså, de cutter over der, og så er der mere stof. Sådan, det irriterer mig lidt. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg er med i Hunger Games. Det seriøst er. Ja, bum. Well, det var sidste outfit. Hold nu kæft. Ej, det er fucking langt.
Okay, det var altså det for denne omgang af min følgerbio med tøj. Tak for alle jeres anbefalinger. Husk at følge mig på Instagram. Der kommer jeg til at skrive ud næste gang, jeg laver det her. Hvis det er i jeres interesse, så skal jeg selvfølgelig nok linke til alle items nede i beskrivelsen. Jeg tror helt klart, at min favorit eller mine favoritter var det der sæt, jeg prøvede til sidst. Jeg vil mega gerne vide nede i kommentarfeltet, hvilket outfit eller hvilket item, der var jeres favorit. Og ellers vil jeg bare sige tusind tak, fordi I har set med, og indtil vi ses næste gang, så håber jeg selvfølgelig, at I får det pisse fedt. Hej!